Det var så grueligt koldt. Det sneede og begyndte at blive mørk aften. Det var også den sidste aften i året. Nytårsaften. I denne kulde og i dette mørke gik på gaden en lille fattig pige med bart hoved og nøgne fødder. Ja, hun havde jo rigtig nok haft tøfler på, da hun kom hjemmefra. Men hvad kunne det hjælpe? Det var meget store tøfler. Hendes moder havde sidst brugt dem, så store var de. Og dem tabte den lille, da hun skyndte sig over for gaden, i de 2 vogne, for så grueligt stakt forbi. Den ene af tøflerne var ikke at finde, og den anden løb en dreng med. Han sagde, at han ville bruge den, når han selv fik børn. Der gik nu en lille pige med nøgne små fødder. De var røde og blå af kulden. I et gammelt forklæde holdte hun en mængde svovlstikker, og et bundt gik hun med i hånden. Ingen havde hele dagen købt af hende. Ingen havde givet hende en lille skilling. Sulten og forfrossen gik hun så forkulet ud, den lille stakkels. Sneffornukkene faldt i hendes lange gule hår, der krøllede så smukt om nakken. Men den stads tænkte hun ikke rigtig nok på. Ud af alle vinduer skinnede lyset, og så lugtede der i gaden så dejligt af gåsesteg. Det var jo nytårsaften. Ja, det tænkte hun på. Henne i krogen mellem 2 huse, der gik lidt frem i gaden end den anden. Der satte hun sig og krøb sammen. De små ben havde hun trykket op under sig. Men hun frøs endnu mere, og hjem tog hun ikke gå. Hun havde jo ingen svovlstikker solgt. Ikke fået en eneste skilling. Hendes fader ville slå hende. Og koldt var der også hjemme. De havde kun tag lige over dem, og det pev vinden, skønt der var stoppet strå og klude i de største sprækker. Hendes små hænder var næsten ganske døde af kulden. Ak, en lille svovlstik kunne gøre godt, så hun bare træk en ud af bunden, stryge den mod væggen og varme fingrene. Hun træk en ud. Hvor sprudte den? Hvor brændte den? Den var varm, klar og lue, ligesom et lille lys. Da hun holdt hånden om den, det var underligt lys. Den lille pige sad foran en stor jernkakkelovn med blanke messingkugler. Messingstrøm i den brændte så velsignet. Varmede så godt. Nej, hvad forsvandt? Hun sad med en lille stump af det ubrændte svovlstik i hånden. En ny blev strøget, den brændte, den lyste, og hvor skinnet faldt på muren, blev denne gennemsigtig som et flår. Hun så lige ind i stuen, hvor bordet stod dækket med en skinnende hvid dug, med fin porcelæn og dejligt dampende. Den stegte gås fyldt med svæsker og æbler. Og hvad der endnu var prægtig. Gåsen sprang fra fadet, vraltede hen ad gulvet med gaffel og kniv i ryggen, lige hen til den fattige pige kom den. Der slukkede svovlstikken, og der var kun den stykke, kolde mur at se. Hun tændte en ny. Der sad hun under det dejligste juletræ, der var endnu større og mere pyntet, end det hun gennem glasdøren havde set hos den rige købmand. Nu sidste jul, 1000 lys brændte på det grønne grene og beroede billeder, som de der pyntede butiksvinduerne så ned til hende. Den lille strakte benene i vejret, der slukkede svovlstikken. De mange julelys gik højere og højere. Hun så, de var nu de klare stjerner. En af dem faldt og gjorde en lang ildstribe på himlen. For gamle mormor, så var den eneste, der havde været god mod hende. Men nu var hun død, havde sagt. Når en stjerne falder, går en sjæl op til Gud. Hun strøg igen en mod muren en svovlstik. Den lyste rundt, og i glansen stod den gamle mormor. Så klar, så skinnende og så mild og velsignet. Mormor, råbte Lille, og tag mig med. Jeg ved, du borte, når svovlstikken går ud. Borte ligesom den varme kakkelovn, den dejlige gåsesteg og det store velsignede juletræ. Og hun strøg i hast den hele rest svovlstikker, der var i bundet, men hun var ret holdet på mormor, og en svovlstik lyste mod sådan en glans, at det var klarere end ved den lyste dag. Mormor havde aldrig været så smuk, så stor. Hun løftede en lille pige på sin arm, og de fløj i glans og glædede sig højt. Så højt, så højt. Der var ingen kulde, ingen hunger og ingen angst.
De var hos Gud, frossen ihjel den sidste aften i det gamle år. Nytårsmorgen gik de over til den lille lig, der sad med svovlsækkene, hvoraf et knippe var næsten brændt, men hun var vildt varme sig. Hun sagde man i en feste, hvor smuk hun havde set, i hvilken glans hun med mormor var gået ind til nytårsglæde.